Det vi ser her er ret fedt. Det er en almindelig strandkrabbe, som vi alle sammen kender fra stranden af, som er ved at skifte sit skjold. Det er nemlig sådan, at de vokser ikke sammen med deres skjold. Ligesom vi skal købe nyt tøj, når vi vokser, så skal en krabbe faktisk også komme ud af sit skjold, og så danne et nyt skjold. Det er det, vi ser her. Så det gamle skjold, det hårde skjold, det er flækket. Og så er den stille og roligt gammel med at skubbe sig ud. Man kan se, hvordan benene kører sådan lidt op og ned. Så skubber den sig ud af sit gamle hårde skjold. Og faktisk, krabben, der så er indunder, er fuldstændig blød. Det er det, man kalder for en smørkrabbe. Nu går vi altså lige gået lidt tættere på, så man kan se, hvordan den arbejder med benene. Men I kan faktisk også se her, hvor bløde benene er. I kan se, de bøjer. Og hvis man lægger mærke til op på rygskjoldet op, så kan man faktisk se, at rygskjoldet også bøjer op, lidt op og ned, når den arbejder her for at komme ud af sit gamle skjold. Lige nu, hvor krabben sådan nærmest står på hovedet, og den er blød, så er det faktisk her, at den er stort set allermest udsat for at ikke overleve. Andre krabber kan finde på at spise den. De kan sagtens klippe igennem det her bløde skjold, den har med deres klør. Men også hvis der kommer nogle rovfisk forbi. Det kunne være store fladfisk, det kunne også være en torsk eller noget lignende. De vil rigtig gerne have fat i en krabbe, når den er blød, som den er her. Nu kan I se, at nu er det en balancegang. Den er næsten ude af sit gamle skjold nu. Den skal bare lige kæmpe det sidste vej for at være på plads. Som I nok har lagt mærke til, så har vi spolet lidt i tiden her. Men det tog altså cirka 15 minutter for krabben her at skifte sit skjold. Og så mangler bare lige kloen. Sidst. Sådan der. Prøv at lægge mærke til, hvordan den sidder på sin bagdel. Den har så bløde ben, at du stort set ikke kan stå op længere. Så går der et lille stykke tid, og så er den herligt.